den her lille challenge. I dag, der skal jeg lige hurtigt over til kameraet. Så jeg kommer lige herhen. Så jeg vil selvfølgelig ikke glemme min ven Madeline, som var med i min sidste video. Her kommer hun. Ja, her kommer jeg. Og i dag der skal vi have Vilas igen ind. Og så skal vi have trækket nogle numre herfra. Så vi vender tilbage om 2 sekunder. Ja, det er jo trods alt sådan, at vi efter det der angreb for hunden og at min ven her lige skadede sig, så har vi besluttet os for at vi laver en challenge. Og nu hvor jeg siger vi, ja, hvem taler jeg så om? Jeg taler om min ven, Madeline, som kommer nu. Hej! Ja, vi vil gerne lave sådan en challenge, hvor at vi prøver lige at tale lidt over på sproget. Vi vil gerne lave sådan en challenge, hvor at vi tager et nummer, og så når man under 10 til og med 10, skal man suge på den her, og hvis man er over 10, så skal man tage den her, altså hvad man skal. Det er motor. Vi har kun nogle få tilbage. Ja, men ja. Så man skal faktisk bare trække en. Okay, du starter. Jeg tager den her. Lad os sige, hvad tallet er. Okay, nu trækker jeg. Den er helt. Ja, det var hundemad eller chokolade. Har du noget, jeg kan spytte i? Nej. Jeg går lige finde en skål. Hurtigt. Hey, Madeline, kan jeg ikke bare spytte nogle af dem? Nej, det er klart. Og det her benhusel, den kan du købe mange steder nu. Henne i LaLandia-butikken. Så jeg er tilbage. Ja. Okay. Det var hundemad eller chokoladebøger? Chokolade. Hundemad forever. Det er røde nægel på dem. Og de popcorn, uanset hvad. Nej, det er bare en af dem. 16. Har vi så en 16? Tror du en 16? Nej, Madeline! Det er kun 16. Hun fik den aller sidste 16. Ja, den går kun op til 16, ja. Det var røde nægel på dem. Du skal altså tage en rød. Det gør lige meget. Nej! Jo. Fint. Okay, så er det mig. Det smager dårligt. Nå. Så nu har jeg den er lille, den ser ud. Hvad får han? Nej! Du skal have et sut! Jeg skal have en yes. Du skal hælde mig. Ja, det er fint, det er fint. Det smager det jo bare endnu mere unødvendigt. Det er mit tur nu. Den der. Hvis du får 11, så er det kun nok uheldigt. Ja. Det kan ikke ud det. Jeg kommer til at prøve at gå sammen. 9! Nej. 9, jeg skal lige den ud. 6. Jeg er heldig. Ja, det er fint. Så putter jeg lige den der, ikke? Smager. Hold lige den. Og ikke klap den her gang. Så fint på, at der er
Nå. Nu åbner jeg. Men jeg kan. Det. 14! Nu tager jeg bare en fucking Yes. eller en eller anden til. Nej, spændende. Det var slet ikke bare galhersken. Nå, okay. Det er lige meget. Okay, jeg har trykket en, jeg har pakket den op. Jeg har ikke set det. 3! Nej! 3! Jeg går lige ud og henter en flaske vand. Skal jeg lige over på ordet? Okay, jeg prøver lige hurtigt shit. Jeg håber ikke på at finde den. Ej, det smager godt. Yes! 4. Ja. Og nogle af dem, de er så lille. Jeg fik lidt saft ud. 2 sekunder, hvor skat skal lige ud. Så jeg har igen. Så tager du 2 sutter i dag, hva'? Din lille snydepans. Og her skal jeg have 9. Ej, du er så heldig. Ja, Kim. Jeg har taget en. Jeg er i gang med at pakke op. Nej, hvad får jeg i julegave i år? Du får en jellybean. Gør det ikke? Jo, 15. Han fik 15. Lige meget. Min lever med. Og Bussermand! Bussermand forever. Pussyman forever. Jeg har fået en jellybean og resten sut, og Vilas han har fået Flere jellybean. 3 jellybean og et par sutters. Ikke jelly. 8! Jeg går lige ud og tager en flaske vand. Se, 8. Jeg er så glad. Hvorfor er jeg så heldig? Han holder vist fast i øjnetaget. Nej, han lukkede døren. Vi venter bare. Som I kan se, så er en min, og de andre 3, de er Vilas'. Min det er en af de brune, og resten det er Vilas'. Og så de bare her kommer han med noget vand. Jeg skal tage det. Selvom jeg har fået sygt vand. Det er din tur. Har du trækket en til? Nej. Godt, har du bare ventet på mig derovre? Ja. Nå, hvad får du? Challenge plejer at være meget lange. Hvorfor er jeg altid vis? Ja, lad mig se.
Ved du hvad, Madeline, jeg tager bare 2 penge. De er 2. Så behøver du ikke trække næste her. Så du er Nej! Okay, hvor smider jeg på simpelthen det pære. Jeg fik 1. 1. 1. 1, yes! Se, jeg fik 1. Nå, nu trækker jeg. Okay. Hvis det ikke bliver en held. 7. Endelig! Okay, hvad får jeg? 5. Ja. Vilas. Jeg fik 5. Jeg føler altså lidt, det her det er din kanal. Det er det altså ikke. Okay, sidste tilbage. Max kage. Det var godt nok en lille en. Ja. Held. Slutter vi af med en jelly? Nej, vi sluttede af med et sut. Men Vi to. fik 2. Så tager du den sidste. Er der en mere? Så er det godt ind. Så går den bare all in. All in. Ligesom all in tips for kids. Jeg skal godt give mig en lille bid. Jeg fik en. Ja, så skal jeg Hvad siger du, hvis du får... Bare tag en anden. Ej, den skal ikke have, den er klar. Madeline, du skulle tage... Ja, nu fik jeg den igen. Lige meget. Bare en æg eller bare noget popcorn. Så slutter vi af med sådan en. Det er ikke smadret. Ad. Det er verdens bedste bunde store søster. Slutter altid af med det dårlige. Det var alt for den her video. Jeg håber, at I like eller shop. Bye bye. Ej, ej.